Jeg kan ikke huske, om lyden blev lyden god heroppe. Jeg har snakket op i min... den kan hænge lige her. Så kan det være, at lyden bliver rigtig dejlig, når det her det ikke larmer særlig meget. Hej, og velkommen til den... Pis! 14. december. Jamen, jeg kan ikke lade være. Jo, oh, det forstyrrer. Du er ret, Mon. Fy, det forstyrrer. Men skulle man lige have en lille sang? Nej, vi skal videre med programmet. Kære mysli matroser, hør. Hvis I skal stege, så husk at bruge smør. Nummer 14. Verdens første juletræ kan spores tilbage til 1441. Hvorfor skal de spore det? Er det stukket af? Hey! Juletræet var stukket af, og juletræet var løbet sin vej. Glemte jeg at skrabe? Jeg har ikke mere, jeg kan skrabe med. For helvede. Ja, det er mit bælt. For helvede. 10.000. 10.000. 150. Nej, 20 og 20 og en stjerne. Ja, der trækkes næste nummer. Næste nummer bliver fra den drejende hat. Det bliver nummer... Eller, det... Myslimor. Myslimor. Og Mortens øjne. Og Mortens mund. Hvor munden hen? Hvor Mortens lille... Navle. Pyha. Jeg troede, den skulle til at sige... Vores brudmanden. Det er på grund af kvaliteten, at man ikke kan se den. Det er ikke størrelsen, den. Den er vokset siden. Kvaliteten er stadig ikke helt god, så den kan godt være svær at se. Og så skal vi videre! Hvad er det? Kender du historien om garnet? Den er ret indviklet. Hej så.